Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en chili challenge, så ja, skal vi ikke bare komme i gang? Jeg har tænkt mig at tage den her på, mens jeg spiser chili. Jeg har lige hentet noget vand, som I kan se her, så jeg skal ikke bare komme til næste. Okay, jeg begynder næsten at græde. Og nu bliver det virkelig slemt. Hold da. Og jeg kan stadig smage det. Så vi bare komme til næste. Okay, nu er der en chili tilbage, så jeg skal vi prøve at spise den. Hold, det brænder faktisk lever. Det brænder så mega meget på læberne, sådan lige her. Det brænder stadig, det er I sikker. Jeg vil gerne sige tusind tak for at I har set med. Så husk at subscribe og like videoen, hvis du gerne vil se mere herfra. Hej.